Jonas, tak fordi at vi må komme og besøge dig her i din butik i dag. I dag der skal vi jo snakke om den her bil, som jo er det man kalder en limited edition bil. Og ikke bare en limited edition, men en limited edition bil. Hvad er det vi har her? Ja, det må man nok sige, og velbekomme. Tak fordi vi er kommet på besøg. DBS GT Zagato, som den hedder i sit fulde navn, blev præsenteret i slutningen af 2019 som en del af den pakke, der hed DBZ Century Collection. Okay. Den pakke bestod af en DB4 GT Zagato, som man kender tilbage fra 62, og så den her DBS GT Zagato. Som navnet det lyder på, så er den bygget på en DBS. Okay. Man har lavet 19 af de her pakker, det vil sige, der er 19 af de her biler. Og DBS'eren, det er en altså standard? DBS er vores standard serieproducerede topmodel. Ja, okay. Med 725 heste og 900 Nm. Okay. Stor V12 motor. Ja. Her er grundtrinene den bil, men så alligevel ikke. Altså som man kan se, hvis man kender DBS'en, så er den ret anderledes end den normale DBS. Men man har også taget selve chassiset og hævet det 25 cm. Okay. Man har givet den lidt flere kræfter, så den, i stedet for de 725 heste, så kommer man op på 760. Og så har man stadig bagstræk. 760 heste bagstræk. Yes. Det går godt. Og 900 Nm. Ja. Og så som man kan se, har man jo især gjort noget ved det visuelle. Jamen, den er rimelig unik og fuldstændig. Det vi har jo aldrig set det her før fra hverken Zagato eller Aston Martin. Nej. Hvis lige vi starter med fronten her. Den har lidt et partytrick, når du låser bilen op. Det må man sige ja til. Hvis jeg låser den op nu, så vil den kyndige lægge mærke til, at frontgrillen består af 140 aluminiumsrumper, som åbner op, når bilen den bliver åbnet op. Og det gør den for at give køling? Eller, jamen det gør en bil med så stor motor skal jo gerne have noget køling. Den skal have noget luft. Det er klart. Men Zagato går jo rigtig meget op i æstetik. Ja. Så for dem at have en frontgrill med huller, det ser forfærdeligt ud. Det skal jo gerne være lige flade linjer. Ja. Så når bilen er lukket, jamen, så har du en lige flad linje hele vejen rundt, som går i et med resten af bilen. Ja. Men den skal jo være lidt funktionel også, i og med at det er en frontgrill, og der ligger en stor V12 motor. Så når bilen starter op, så åbner den lige så stille, og når bilen så lukker igen, når man parkerer den, så lukker den ned. Sådan så der ikke behøver at komme luft igennem mere, men man har det her, det minder jo lidt om fiskeskæl eller på en krokodille. Ja, og så minder det jo om noget, man plejer at se på en eller anden fuldstændig aftræret konceptbil, ikke? Det må man sige er generelt de her levende elementer, eller hvad vi skal kalde dem på en bil. Det plejer at blive holdt til konceptbilerne. Ja. Men det her, det er altså en bil, du kan smække nummerplader på, og så komme ud i det danske land. Ja. Og så har vi jo hele fronten, som jo også er noget af en konstruktion. Det må man sige er. Altså generelt så er den her DBS GT Zagato bygget i fuld carbonfiber. Så det er ikke kun der, hvor den er blottet, men alle de lakerede dele er også carbonfiber. Så det her, det er kulfiber? Yes, lige præcis. Og normalt sigter Aston efter at have så få paneler som muligt, for at mindske de her samlinger. Simpelthen for at gøre det mere æstetisk for øjet. Og det er Zagato så lige gået skridtet ekstra. Det gør de generelt, men især på den her, hvor hvis man tager op fra A-stolpen her, og sådan set hele fronten om i den anden side, både kofanger og det hele, det er et stort stykke carbonfiber. Så der er ikke en samling på fronten af bilen. Det er jo fuldstændig vanvittigt. I midten har man så motorhjelmen, så der er selvfølgelig lige en lille smule samling. Det er den lille her? Det er den lille her. Den er fronthængslet, men egentlig gemt rigtig godt i luftindtaget. Okay. Eller udtaget. Jeg kunne forestille mig, at får du lige skrabet på en stolpe eller lignende, så er det en halvdyr affære at få skiftet en hel front. Det skal man undgå. Det skal man undgå. Ja, det er samme bagpå og taget, men det kommer vi til. Det kommer vi til. Kabinen er jo fuldstændig et kunststykke i sig selv. Kan du ikke lige prøve at vise mig lidt mere, hvad det er, der sker derinde? Det kan jeg i hvert fald. Jamen langt hen ad vejen, så er det meget genkendeligt fra de modeller, vi har. Man har dog valgt her at tage lidt af midterkonsollen fra Vantage og koble den lidt sammen med DBS, som i forvejen var rigtig fin. Så man har nogle knapper, men man har også noget touch.
Okay. Så det er et helt nyt layout, der er unikt for den her model. Lad os prøve at kigge ind, kan vi ikke det? Og derudover så selvfølgelig det første du ser, når du kigger ind i bilen, det er jo de nye letvægtssæder. Ja. Nogle letvægtssæder, som bliver introduceret i den her model, kommer til at være i en del af vores specialmodeller fremover, hvis kunden vælger det selvfølgelig. Og så med tiden skal det blive en mulighed at tilvælge i vores standardbiler også. Okay. Så du ligesom har et komfortsæde, et sportssæde, og du har et letvægtssæde. Okay. Det er altså de her sæder, som indtil videre er unikke for den her Zagato her. Men det er så meningen, de skal ind i de forskellige standardmodeller, som Aston Martin de laver. Lige præcis. Tanken er, at det skal blive et tilvalg. Okay. Hvis man vil have, at det skal være endnu mere råt og endnu mere sporty, måske køre på bane i sin bil, jamen så giver en letvægtsskål rigtig god mening. Og så har den jo de her Zagato-syninger, både i sæderne, men også i loftet, kan jeg sige. Lige præcis. Det er jo, Zagato er jo kendt en ting for sit røde logo, som er unikt for dem. Generelt sin røde farve. Nu står den her lige i en fin Aston Green. Men også sin sætter, som er broderet i stolene og i loftet, og så selvfølgelig har man det også præget i nakkestøtten. Ja, og ellers så er kabinen sådan mere eller mindre en DBS. Ja, man kan sige, det er jo ikke, det vil ikke være fremmed for en Aston-kender at sætte sig ind i den her model, fordi man kan sige, selve cockpittet er, som vi kender det fra DBS, det er inde i midterkonsollen, det bliver en lille smule anderledes. Ja, det kan jeg se. Hvor især den nederste del er noget nyt til den, med glasknapper, der er touchpræget, og så lidt fine detaljer, som er unikt for den her. Hvor hvis man tager selve det her net, eller hvad vi skal kalde det, der er i midterkonsollen, så er det faktisk 3D-printet carbonfiber. Så det er simpelthen kulfiber, det her også? Det er det, ja. Så udover det traditionelle, vi har, der er flettet lige så fint, som vi kender det, jamen så har vi også den her nye 3D-printede carbonfiber. Der er virkelig, det hedder med gennemtænkt, der er brugt tid på detaljerne herinde. Det er noget af det, Zagato er godt kendt for, og ikke lade nogen detaljer ligesom være overset. Lad os kigge bagpå, Jonas. Der er jo også lidt at snakke om. Tager vi bagenden af bilen, jamen, så fortsætter kunststykket jo fuldstændig helt og aldeles. Det må man sige ja til, og den ting, som der nok falder de fleste i øjnene som det første, det er den manglende bagrude. Det er simpelthen et stort stykke carbonfiber fra A-stolpen, der er integreret i taget og hele vejen med, simpelthen. Hele vejen hernede fra. Yes. Og hele vejen rundt. Og så uden rode. Ja. Så herinde under har vi gemt et lille kamera. Okay, så bakspejlet er en skærm i stedet for. Men generelt så igen arbejder vi med de her store paneler. Så hvis man tager bagkofangeren, hvis vi kan kalde den det, og holder os fra diffuseren, men tager selve kofangeren, jamen så er det sådan set den, der kører fra begge sider, hele vejen ind under bilen og op til bag ved forhjulet. Hele vejen frem her, det er et stort stykke kulfiber. Ja, og ned under døren også, op til forhjulet. Hold da op. Og så igen, jamen så er vi ude i de her æstetik, og de her små spørgsmål om, hvornår er det for meget, eller hvornår er det helt perfekt. Sådan noget som normalt har en bil, hvis den har carbonfiber, har den et indlæg. Altså så er det et panel, man sætter ind, som er carbonfiber. Ja. Her har du som sagt en bil, der er bygget i fuld carbonfiber. Så når man har en overgang, jamen så har du ikke et panel eller en samling. Så har du sådan set bare en maling, der er enten stoppet eller påbegyndt. Som så ligger under klarlakken. Som selvfølgelig ligger under klarlakken, så der er ingen, der kan mærke den overgang. Så det er ligesom en integreret del af bilen. Og det viser også meget godt det her med, at jamen, hele bilen er bygget i carbonfiber. Og inden under lakken, der ser det sådan der ud. Man har bare valgt, hvad for nogle dele, der skal lakeres med farve, og hvad for nogle, der skal holdes blanke. Ja. Og man vil også, hvis man er en sådan lidt kyndig Zagato-kender, så vil man kunne genkende baglygten også. Ja. Selve formen, de her runde baglygter, har været en del af Zagatos kendetegn i mange år. Og så de her light blades kom egentlig på Vulcan, og man brugte så dem på de her forskellige Vanquish Zagato'er også. Og på DBS'en her har man så genbrugt dem, men lige skruet lidt op, så tykkelsen er lidt større. De er i forskellige længder, så det får sådan lidt mere en 3D-effekt, end det normalt gør. Ja. Diffuseren hernede, jamen der formen kender vi egentlig fra Vantagen. Og det her med en dobbelt diffuser kender vi fra DBS'en normalt. Det er Formel 1-teknologi, når det er bedst. Ja. Man har
gemt udstødningsrørene så godt som muligt. Så hvis man måske kender 177 også, så vil man kunne se... En ældre er også meget limited edition. Lige præcis. Ja. Lidt ældre investeringsobjekt. Ja. Så har man integreret dem som en del af diffuseren. Sådan så de er nogenlunde skjult. Og så er de selvfølgelig fremhævet formerne ved at gøre det hele endnu større, endnu voldsommere. Og Jonas, du har nævnt lakeringen på den her bil. Det er selvfølgelig heller ikke nogen standard lakering. Det vil være synd at sige nej. Aston er jo, eller engelske biler generelt, er jo kendt for den her British Racing Green. Ja. Det er jo meget ikonisk farve, og vores gamle racerbiler har jo kørt i de farver i mange år. Så det her er sådan lidt en moderne fortolkning af det. Med moderne skal det så lige tages med et gran salt, fordi den blev puttet på den første Aston i 1983. Okay, ja. Og den er så blevet brugt 10 gange siden da. Okay. Så det her er bil nummer 11 i verden, der er den her Aston Green. Der er kun 11 biler. Der er kun 11 biler i nøjagtigt den her farve. Og den hedder? Aston Green. Aston Green. Intet mindre. Hvis man så lige tager den her bil, nu har vi snakket om, at der bliver lavet 19 af de her pakker. Det her er end of production, så det er nummer 19 ud af 19. Simpelthen the så one. det er punktummet for Zagatos 100-års jubilæum og den særproduktion. Og nu har du sagt det nogle gange, det er et investeringsobjekt. Det er selv sagt ikke en bil, som man køber, leaser, eller hvad man nu gør for at køre i den nødvendigvis. Skulle jeg have lyst til at investere i sådan en her, hvad skal jeg op med? Det bliver jeg er nødt til at vide det. Det bliver sådan, først skal du finde en af de 19. Ja. Det er job nummer 1. Det er en udfordring i sig selv. Ja. Hvis du lykkes med det, så vil jeg formode, de fleste, de har jo købt dem i de her par. Ja. Det vil sige, der har man matchet sin DB4 GT Zagato specmæssigt med sin DBS GT Zagato. Okay. Så der har du langt hen ad vejen 2 biler, som er i samme farve, fordi det er i den her pakke. Hvis du kan være heldig at rykke den ene ud af pakken og få lov til kun at købe den her, så tror jeg, du får lov til at betale for det. Ikke at man ikke gør det, hvis man køber pakken fra ny, fordi der bliver de udbudt til 6 millioner pund. 6 millioner pund, det er hvad? Det er 55, ja. Ja. Okay. Omkring 60 millioner. For 2 biler. For 2 biler så. Uden afgift. Ja, men 2 biler. Og til den historie hører selvfølgelig, at DB4 GT Zagato senest en kendt udgave af den blev solgt for, jeg mener det var lige omkring 13 millioner pund på auktion. Så i det syn, så er det jo et tilbud. Ja, du får den her med gratis. Ja, okay. Jamen det er det. Det er det. Af DB4'eren. Ja, altså har man pengene til det, så er det en god investering. Ja. Sidst vi snakkede sammen, Jonas, der var det jo en Valhalla, og der var det en prototype uden en motor i. Yes. Den her, den har jo en motor i. Det har den i hvert fald. Kan vi få lov at høre den? Ja, må ikke vi kan finde ud af det? Fedt.